Nykøbing FC's tekniker Sigurd Sjøndorf vil i torsdagens kamp mod FC Roskilde bygge videre på det gode overtag, holdet har på sjællænderne. Nykøbing FC har det ganske godt med at spille mod FC Roskilde, og det skal holdet drage fordel af, når de to hold torsdag krydser klinger i første division. Vi har mødt Roskilde fire gange i denne sæson indtil videre, og vi har vundet tre af kampene. Så vi har helt sikkert troen på, at det kan lade sig gøre, siger Sigurd Sjøndorf til klubbens Facebook-side. De to hold har mødtes to gange i ligaen, en gang i pokalturneringen og en gang i en træningskamp. Nu står den så på 15. møde i sæsonen, vi kommer ind og giver den 100%, og jeg tror på, at vi kan vinde den kamp, siger Sjøndorf. Nykøbing har i forårets første tre kampe fået 2 point og fik i den seneste kamp mod Thisted hævet en uafgjort i land i overtiden. De gode momenter skal holdet tage med til opgøret mod Roskilde. Vi har lagt en god plan for, hvordan vi skal spille mod Roskilde, så det bliver helt sikkert en spændende kamp, siger Sjøndorf. Sjøndorf selv er igen ved at være helt klar, efter han tidligere har døjet med en skade i kravebenet. Han kom inden denne sæson til Nykøbing fra FC Svendborg, ligesom han tidligere har spillet i FC Midtjyllands ungdomsafdeling. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. 2 ugers gratis adgang.